Krydset mellem Fynske Motorvej og Assensvej, i daglig tale fra kørsel 52, skal ombygges til et dynamisk ruderanlæg. Et dynamisk ruderanlæg lader trafik fra 2 retninger køre midlertidigt i den venstre side af vejen. I det nye dynamiske ruderanlæg krydser trafikken på den tværgående vej Assensvej over til den modsatte side af vejen før broen og tilbage igen efter broen. Der vil således være venstrekørsel på broen. Derfor bliver køreretningerne adskilt med autoværn og antiblindskærm. Den særlige fordel ved et dynamisk ruderanlæg er, at det bliver meget lettere at svinge til og fra motorvejen. Specielt blokerer venstresvingene mod motorvejen ikke for anden trafik. Trafikanterne på Assensvej skal på helt sædvanlig måde vælge højre vognbane i det første kryds, hvis de skal til højre ned på motorvejen, og venstre vognbane i det andet kryds, hvis de skal til venstre. Også trafikanterne fra motorvejen til Assensvej skal placere sig på normal måde. Hvis du kører fra Odense mod Assens, så vil du passere første signalanlæg, krydse til venstre side, når der er grønt, og derefter køre på den venstre side af broen med den modkørende trafik på højre side. Derefter fortsætte til den anden side af broen, hvor endnu et signalanlæg passeres, inden du igen er tilbage i den højre side af vejen. Kører du fra Odense mod Storebælt, så vil du passere første signalanlæg, krydse til venstre side, når der er grønt, køre på venstre side af broen, hvorefter du uden at skulle stoppe kan køre direkte ind på tilkørselsrampen og videre ind på motorvejen. Og det samme gør sig naturligvis gældende, hvis du kommer kørende fra den modsatte side. Det dynamiske ruderanlæg gør det dermed muligt, at der kan køre trafik i op til 9 retninger på én gang.